Lo scatto di Roberto Pereira, al centro c'è il Mike Oswell, chiama la palla lunga di Natale, eccolo servito di Natale! Che bellezza! 2-0, Totò di Natale! Heller ikke, selvom Mick van Buren laver 2 mål. Ankersen! Sådan en kasse! Hold da op! Peter Ankersen. Ah, men det er helt vildt. Altså lad os bare lige hurtigt lukke ned. Forsvarsspil, det er ikke eksisterende i den her periode, men når det er sagt, uanset hvordan du vender og drejer det, så er det jo en top, top detalje, han får lavet og får fejret sin landsholdsudtagelse. Altså, prøv at se, vi kan ikke klage over, der ikke er AGF'er nok. Der bliver lige tippet ind til ham, tager den med brystet og tæt på at være på baglinjen, så flugter han over i modsatte hjørne. Altså, det her føles ikke bedre. Jeg glæder mig til at se det mål i den her sæson, der er bedre end det her. Det er fantastisk. Det må Saft Husen være godt for det her. Ekstraordinært. Ja, i sidste sæson blev vi beriget af en Yusuf Tutu-scoring fra den anden verden her på stadion. Klart årets bedste. Há jogos de futebol que valem a pena por isto. Deuxième, attention, légalisation, un truc de barjo, un truc de psychopathe, c'est beau, c'est cadeau. L'aile de pigeon de Yenine Bakoto. Eh ouais, il a 20 ans. Et Zlatan déjà comme un grand au ralenti. Vous allez voir, c'est bien lui qui fait l'aile de pigeon. C'est certainement un des plus beaux buts de l'année, à mon avis. Can USA shut down Christy Sinclair? Remember, she got a hat-trick as this one's played forward. Chance here again for Sky Blue to find a bicycle kick score! Oh Lord, what a goal! Lisa Devanna